Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget Bloons City Battles, og vi kan overskrifte den. Undskyld, fordi jeg allerede begyndt. Det må undskylde rigtig meget. Jeg skal også lige for det her lort. Jeg må bare sige undskyld, fordi jeg kan finde ud fra starten af, men så kan I se, hvem jeg har nu. Det er det kort video hurtigt, hvor jeg viser, hvad jeg har. Jeg har den her Dark Monkey, så er 4 opgraderet, og så er Tag Shooter, så er 4 opgraderet, Ninja Monkey, så er 4 helt opgraderet, Bomb Tower, fuld opgraderet, Sniper Monkey, fuld opgraderet, så den her kan godt få fuld opgraderet, men jeg kommer ikke rigtig nu. Morang, Thrower, og ham kan jeg bare på Wizard, og den er faktisk rigtig god til at opgradere, den der også, du får Ørn. Den er faktisk rigtig god. Alt er god, ikke? Og så jeg får penge herfra. Sidst jeg kigger på Weekly Combination, der fik jeg til sammen 1500 til noget. Nå, så går jeg lige. Så jeg har igen så om 4 dage. Sidste spillet fik jeg 1500, ikke? Her står der 1k, og så Region, der står der 2k, så til sammen er det 3. Og der er også Friends, hvor mange er der her? 402, så jeg får cirka, måske sige, 3702 cirka. Og i Danmark ligger på 828 plads. Førstepladsen er jo et eller andet. Og så verden ligger på 53.296. Jamen, så nu skal jeg fortælle kort, hvad tingene kan gøre. Kobra, den kan godt så du får penge, liv og skade de andres penge. Eller liv, mener jeg. Dark Monkey kan skyde med 3 pile, eller en stor, kan se her, stiger, og man kan få den til, hvad fanden er det? Fucking asshole. Sorry, jeg bander ikke. Den her, det kan skyde med ild, den er faktisk rigtig god. Det kan jeg have, man. Og den Ninja Monkey, den er faktisk rigtig god. Så jeg opgraderer den her til den øverste Jujitsu. Den er ret god. Så går tilbage. Jeg kommer godt til. Jeg tager bare Bloons Towers. Og så nu forsøger jeg. Den er det sgu bange bomber, den er så god. Og så på en gang sniper bruger jeg ikke så meget. Den her bruger jeg nogle gange. Den her bruger jeg i alle mine kampe, den er faktisk rigtig god. Den her bruger jeg i næsten alle kampe. Som her. Den her bruger jeg ikke så meget, den bruger jeg heller ikke så meget. Heller ikke så meget den, heller ikke så meget den. Den her bruger jeg også. Jeg bruger ikke den. Den bruger jeg nogle gange. Den bruger jeg nogle gange, den bruger jeg nogle gange, den bruger jeg nogle gange, den bruger jeg nogle gange. Jeg bruger nok mest ham her, og Super Monkey, og den her Dark Monkey, og Ninja Monkey, og den her Tag Shooter, og nogle gange Boomerang, og også den her. Så man kan på Good Play. Der er tjent penge, der har jeg brugt faktisk rigtig mange, jeg har også vundet mange. Og så er det her, og så kan man finde alt det guld. Jeg kan godt spille om 12 timer. Det eneste jeg kan sige, det er bare, husk at like, og så kan man også komme på Assault Mode, hvor man bruger energi, hvilket ligger oppe i toppen på venstre side. Hvis der er penge, og så vinder man 7, når man vinder. Og hvis I spørger, hvad det guld er, så er det, hvor i herovre, så var pengene, det er det dobbelte, og på det andet, så er det, hvor det er det samme. Og så er defensive mode, hvor defense. Husk at like og subscribe. Hvis I gerne vil se alle mulige random spil, så bare sig til. Vi ses, folkens.
til vores næste video. Nej, I tager vi til næste video. Vi skal måske lave en video i dag, hvis det lykkes. Så se.